Vi har set de 3 dokumentarer om drengen Jørn, og ud fra det så har vi vurderet, at de psykologiske temaer, som bliver taget op i de 3 dokumentarer, er omsorgssvigt og udviklingspsykologi, og på baggrund af det, der har vi identificeret en psykologisk problemstilling, som lyder: hvordan har Jørgens forældres omsorgssvigt påvirket Jørgens udvikling i hans ungdoms- og voksensliv? Og for at besvare det, så vil jeg lige starte med at fortælle om nogle af de forskellige former for omsorgssvigt, som Jørgen bliver udsat for. Det er jo helt tydeligt, at Jørgen bliver udsat for vanrøgt omsorgssvigt, og det er fordi hans forældre, Annie og Bjarne, ikke tilfredsstiller Jørgens behov. For eksempel er han meget underernæret, og de overlader meget Jørgen til sig selv, hvilket vil sige, at der sker en understimulering og forsinker barnets sproglige, kognitive og sensomotoriske udvikling. Og hvis vi kigger på selve dokumentaren, så er der nogle konkrete eksempler. For eksempel, at Jørgen og Annie, de skal nærmest tvinges til at bade. Jørgen er de sociologer, som arbejder på Bethesda. Og selvom han er vågen, så ligger de ham hele tiden til at sove, fordi de selv er trætte og vil have søvn. Derudover så oplever Jørgen også fysiske overgreb. Han kommer meget til skade på grund af manglende opsyn fra hans forældre, og de afreagerer direkte på Jørgen. Men og konkret eksempel på det her fra dokumentaren, det er for eksempel, at Bjarne han er meget voldsom med Jørgen, og derfor er Annie ofte bange, når for Jørgens helbred, når Bjarne han holder ham. Og for det andet så ser vi et specifikt klip med, at Bjarne han bliver sur på Jørgen, fordi han ligger og græder, og derfor kaster han ham ned i hans seng og kaster dynen ned over ham. Og derudover så bliver Jørgen også udsat for psykiske overgreb, og det er altså her, hvor man tillægger barnet nogle negative egenskaber og afviser interaktion med det. Og det er sådan også, hvis forældrene er sådan meget følelsesmæssigt utilgængelige, eller selv er præget af nogle psykiske problemer, så har de svært ved at tage sig af barnet. Og hvis vi skal se på nogle konkrete eksempler fra dokumentaren, så kan man se, at Bjarne han tillægger Jørgen de her negative egenskaber, i det han mener, at Jørgen for eksempel ikke burde græde, og at det er irriterende, at han græder, selvom at han ligesom græder for at få kontakt med sine forældre, eller at fortælle dem noget. Og derudover så afviser forældrene også Jørgen. For eksempel når Bjarne han er væk fra Bethesda, så gider Annie ikke at sådan have de her ansigtsduetter med Jørgen, og hun prøver også bare at lægge ham til at sove, selvom han er vågen. Og så Annie forstår heller ikke rigtig Jørgens signaler, og når han giver åbenlyst udtryk for, at han gerne vil have kontakt, eller han gerne vil bades eller have mad, så forstår hun det ikke, og hun reagerer heller ikke på det. Så hun etablerer ikke den her ansigtskontakt, eller indgår i nogen form for samspil med Jørgen, og det er også et udtryk for den her selektive afstemning, hvor man afstemmer barnets forventninger eller ej, hvilket Annie i det her tilfælde ikke gør. Ja, så på baggrund af de forskellige omsorgssvigt, så oplever Jørgen aldrig at få en tryg base, da han i de første måneder aldrig har opnået at få ordentlig kontakt med sine forældre. Og her kan vi bruge Ainsworths tilknytningsteori om, hvordan man reagerer på, om man enten bliver tryg eller utryg. Og vi har vurderet, at Jørgen han bliver en utryg, undgående tilknytningstype, da han hverken udviser de store følelser, når han ser sin mor forlade ham eller komme tilbage igen. Og hans forventninger er blevet markant dæmpet, da han ikke har erfaret, at omsorgspersonerne er til stede. Det vil sige, hvis man altså anvender nu her Bowlbys teori, at han aldrig har oplevet en begyndende tilknytning, hvilket betyder, at han aldrig oplever nogen form for tryg base. Og på længere sigt kan det derfor være risikabelt, da han formentlig ikke udviser tilknytnings- eller udforskningsadfærd. Ja, og nu vil vi så snakke lidt om, hvordan de her forskellige typer for omsorgssvigt, som Jørgen har været udsat for, hvordan det har påvirket ham senere hen i hans liv. Ja, og Jørgen han oplever så mange kontaktforstyrrelser, fordi han ligesom slås med de her modstridende følelser af længsel efter den manglende kærlighed fra sine forældre, men også aggressioner i forhold til omsorgspersonerne. Så det står i en stor kontrast til hinanden. Ja, og derudover så udviser han også depression, og det ses jo dermed, at det er svært at få fat i Jørgen. Han undgår ligesom de her ansigtsduetter og det her samspil ansigt til ansigt med sin mor, og han bliver et meget passivt barn, som sådan trækker sig mere og mere ind i sig selv, og han sover meget, og han prøver sådan at lukke sig selv ude for alt det kaos, der er, når Bjarne og Anne ligesom
dealer med deres forskellige problematikker. Så man kan også forestille sig, at det vil påvirke Jørn fremover i hans liv. Derudover så udviser han meget en hyperaktiv og destruktiv adfærd, især aggressiv, meget, meget aggressiv. Og det er, at børn har svært ved at fungere i større grupper i skolen eller i børnehaven, og de ødelægger ofte legen for de andre og indlæringssituationerne for de andre. De er meget aggressive og har en meget truende adfærd, og meget afvisende og svært ved at se situationer fra andres synsvinkel. De mangler simpelthen sympati og empati, og de er meget præget af restløshed og koncentrationsproblemer og har en meget impulsiv adfærd. Og det ses i anden del af dokumentaren, hvor der ligesom bliver filmet, at Jørn går på sin autistskole og simpelthen ikke kan indgå i de forskellige lege, som foregår med pædagogerne. Og her kan vi bruge den indre arbejdsmodel, hvor Jørn han tager tingene videre i sit liv, fordi at den prototype, han har fået af sin omsorgspersoner, Jørn og Bjarne, Anja og Bjarne, den har givet ham en negativ opfatning af verdenen. Ja, og så her afslutningsvis, der vil vi lige diskutere i forhold til casen om Jørn, om det er arv eller om det er miljø, som har gået ind og påvirket Jørn. Og hvis vi startede med at se på arv, så kunne de her 3 dokumentarer godt være et udtryk for en negativ social arv. Jørn han får blandt andet at vide, at han ligner sin far Bjarne meget, og derudover så kommer Annie, hans mor, også fra en belastet familie med druk og vold, hvor børnene også har været tvangsfjernet. Netop ligesom Bjarne, som også selv blev anbragt i en plejefamilie, hvor hans mor også drak meget. Derudover så havde Annie og Bjarne også begge to et stofmisbrug, ligesom Jørn senere hen får, hvilket man ser i den 3. dokumentar. Men på den anden side, i forhold til miljø, så kan man også sige, at efter 2 måneder, hvor Jørn var hos sine biologiske forældre, Bjarne og Janni, så bliver han jo placeret hos en sund plejefamilie, som ligesom både sådan har en økonomisk ballast, men også ligesom nogle andre ressourcer til ligesom at tage sig ordentligt af ham. Men ja, alligevel så ender Jørn lige det her stofmisbrug, ligesom hans forældre. Så ja, på den ene side kunne det være et udtryk for en negativ social arv, men på den anden side er Jørn jo også efter de 2 måneder opvokset i et sundt miljø hos sin plejefamilie. Ja, og så her helt til sidst, der vil vi lige snakke lidt om metode. Den metode, som er anvendt, er en kvalitativ observation, og det har både nogle fordele og nogle ulemper. Fordelen er, at observation foregår i naturlige omgivelser og giver nogle meget dybdegående og detaljerede beskrivelser af, hvad der foregår. Men samtidig kunne en ulempe også være, at der kan være den her forsøgseffekt i forhold til observatøren. Det her med, at dokumentaren bliver filmet, og der er en kameramand på, så der er ligesom nogle udefra kommende faktorer, som sådan spiller ind på det indhold, man får ud, fordi at man måske agerer anderledes, eller siger nogle andre ting, netop fordi der er kamera på. Så derfor kan det være lidt svært at kvalificere dataen i en kvalitativ observation.